Kan du ikke lige lægge dig ned? Nej. Jo, skat. Kom nu. Nej. Jo. Ikke lægge ned til ondt. Jamen, du kan jo komme til at lægge ned, så det ikke går ondt. Så kan jeg hjælpe dig. Ja. Og må tage mig i brystkasse. Så må jeg tage håret af. Har de taget nogle af hårene af? Ja. Nå. Men det kan jeg ikke have. Det er på igen. Man kan da ikke bare tage hårene på igen, skat. Men du kan lige lægge dig ned. Nej, jeg bare stå op. Stå op. Ja. Det er bedre. Nu sidder jeg nede. Hvad? Du sidder dernede. Ja. Jeg synes, det er bedre. Er det bedre at sidde ned? Ja. Det er bedre, hvis du ligger dernede. Så du lige kan lukke øjnene. Ja. Ja. Vil det ikke være bedre?